I'm a bad boy doing good things. Got a lemonade with chicken wings. With a bad bitch, she's quite thick. So I might just pop myself a chain tonight. Nogle gange, så er det altså som om alle dage ligner hinanden. Men det er heldigvis rimelig nemt at lave om på. Nu skal jeg vise dig nogle effekter, som du kan lave for at gøre din morgenrutine lidt federe. Så skal jeg bare lige finde en trøje. Det kan jeg ikke lige overskue. Jeg gør lige sådan her i stedet for. Så skal jeg bruge en pude. Perfekt. Og så gør jeg faktisk bare lige sådan her. Perfekt. Meget bedre. Det her, det kan du også sagtens gøre. Her laver jeg en optagelse af, at jeg ryster puden, og en optagelse af, at jeg ryster hættetrøjen på samme måde. Når du har de to optagelser, så skal du bare klippe dem sammen. Og så er den der. Nemt. Og så er jeg altså også ved at være temmelig sulten. Spejlæg, det er nok noget af det bedste, jeg ved om morgenen. Prøv lige at skrive ned i kommentaren, hvad din favorit morgenmad er. Ej. Jeg magter ikke at hente noget at drikke. Jeg tror faktisk måske, jeg kender en, der kan hjælpe mig. Zack? Jeg gider ikke tage den der. Det er fordi, jeg skal have noget at drikke, så jeg stiller lige et glas. Og hvis du så bare lige hjælper mig med at hælde. Sådan der, ja. Tak for det. Cheers. Skål. For at lave den her effekt, så skal du faktisk kun bruge to ting. Det første, du skal bruge, det er en optagelse af en ven, der hælder juice op til dig. Her gør Zack King det for mig. Men du kan også bare nøjes med at filme dig selv gør det. Derefter har du brug for en flaske med f.eks. juice i, som du kan klistre bag på din bærbare med noget tape. Og så skal du faktisk bare afspille klippet og hælde juicen op i glasset, så timingen matcher. Vi prøver med musik på. I den her effekt, der bruger jeg en teknik, der hedder masking. Masking betyder faktisk bare, at du klipper et bestemt område af en video ud og lægger det oven på en anden video. På den måde der kan du erstatte alt i billedet. Det vigtigste er bare at huske på, at kameraet skal stå fuldstændig stille under optagelserne. Nå, nøgler. Det er i køkkenet. Er du brugt? Nej. Vil du ikke tage den der? Der. Det er fordi... Der er den. I'm a bad boy doing good things. Got a lemonade with chicken wings. With a bad bitch, it's quite thick. Så er jeg klar til at tage afsted. Og så kan du jo se meget mere nært, hvis du trykker et sted lige her omkring.